Så har vi et forslag fra SF, det konservative og Fanø lokalliste omkring udarbejdelse af en handlingsplan i forbindelse med beskæftigelse. Er der en af jer, der vil motivere, Christine? Jeg vil bare motivere den. Undskyld. Nu afbryder jeg dig lige. Nej. Jo. Jamen det er fordi, at jeg kommer lige tanker, nu gør jeg en fejl, som jeg før har begået, at vi skal faktisk først beslutte, om vi vil behandle forslaget. Beklager. Det er sådan en, den skal jeg lige vende mig til. Er der nogen, som mener, at vi ikke skal behandle forslaget? Nej. Så er formalierne i orden, og så får du ordet, Christine. Tak. Jeg vil gøre det ganske kort, for jeg synes egentlig, at vi har lavet en meget konkret sagsfremstilling her, hvor vi prøver at lægge op til, at det selvfølgelig ikke er myndighedsopgaven, vi vil tage hjem til Fanø. Vi er godt klar, at vi er underlagt det forpligtende samarbejde med Esbjerg Kommune, men det vi ønsker, det er at få forøget fokus på det her område og få kigget på, om der kunne laves nogle tillægstiltag, altså om man kunne forøge den indsats, der er på området, både for de borgere, som er ramt af enten står uden for arbejdsmarkedet eller en del af beskæftigelsessystemet i den bredeste forstand, integrationsområdet. Ligesom give dem en mulighed for at kunne lave nogle lokale løsninger, der måske kunne forbedre deres situation, og samtidig også selvfølgelig også med det andet øje på økonomien, fordi det her det er virkelig et område, som bliver mere og mere toneangivende for kommunernes økonomi, fordi vi bliver ramt af diverse trappeløsninger og andet, at jo hurtigere man får folk i aktivering, jo mindre koster det for kommunekassen. Så det er både for borgernes skyld, og selvfølgelig også for borgernes skyld den forstand, at det er borgernes penge i kommunekassen, vi ønsker at have øget fokus på, og derfor den her fremstilling. Ikke noget med at overtage myndighedsopgaven, men simpelthen for at få øget fokus og kigge lidt på, er der nogle muligheder for at bidrage yderligere til indsatsen. Erik? Ja, den forrige gang, vi havde økonomiudvalgs... Jeg skal vende mig til tekniske tilbageskridt, hvor vi nu skal stå og holde mikrofonen, i stedet for, at vi bare kan snakke frit. Ej, på vores forrige økonomiudvalgsmøde, der diskuterede vi jo det her emne meget indgående. Også fordi, at der jo lige forinden havde været nogle forlydender i pressen, og nogle pressemeddelelser om, hvordan det gik med beskæftigelsen sådan generelt på landsplan. Og der synes jeg jo, at når vi nu har det her tvungne samarbejde med jobcentret i Esbjerg, lige netop på beskæftigelsesområdet, jamen, der kan vi ikke vælge selv at stå for det, hvis det var det, vi gerne ville. Der skal vi være en del af jobcentret i Esbjerg. Men når man så ser nogle begrundelser for, hvorfor vi har så høj en ledighed på Fanø, som vi har. Vi har den syvende højeste ledighed i landet. Og så kommer man med nogle søgte forklaringer for at jamen, det var en dårlig sommer i 2017. Vi er en turistkommune, ergo så har der nok ikke været brug for så mange beskæftigede i turisterhvervet. Så kigger man jo bare til Varde, som er landets næststørste turistkommune. De har en af de absolut laveste ledigheder i hele landet. Så mens det har været dårligt vejr på Fanø, så må solen jo åbenbart have skinnet i Varde, fordi der har beskæftigelsen på det område været fuldstændig anderledes. Samtidig nævner man også, at det er svært at få folk ud på arbejdsmarkedet på Fanø, fordi de er kommet lidt op i årene. Når man så kan se i andre statistikker, at vi faktisk har en af de højeste beskæftigelsesfrekvenser blandt de ældre, jamen så gælder den søforklaring altså heller ikke. Vi oplever faktisk her på Fanø, at der er nogen, der går på efterløn, så tager de lige et par år på efterløn, og så bliver folkepensionister. Så starter de gudhjælpe som håndværkere igen, fordi så bliver de ikke modregnet i deres ydelser. Så folk heroppe på Fanø burde altså ikke være svære at få ud på arbejdsmarkedet. Og når man hører sådan nogen, som jeg synes er søforklaringer, så er det i høj grad nødvendigt, at vi fra politisk hold sender et kraftigt signal, som I jo så også gør med det her forslag om, at det her det skal altså gøres bedre, fordi med den situation, vi befinder os i, så burde vi altså ligge helt, helt anderledes. Så et godt forslag, som jeg ser frem til, at næste gang vi får nogle statistikker, at så begynder vi ret hurtigt at se nogle forbedringer. Nu står vi som bekendt her midt i sæsonen, og i år kan man i hvert fald ikke sige, at vejret har været dårligt, i hvert fald ikke indtil nu, så den søforklaring vil vi helst ikke høre igen. Men et godt forslag, som vi så klart bakker op omkring. Kan? Jeg vil give det fuldstændig ret, Erik, i det her
på det her punkt. Og det sjove ved det, det er, at lige i øjeblikket, der hører vi om restauratører og overnatningssteder, der ikke kan få personal til blandt andet køkkenhjælp, opvask og rengøring og servering. Så det er ligesom om, at Fanø er faldet helt uden for radarbilledet, når vi ellers hører om, hvor vanskeligt det er at undgå at blive sendt ud i arbejde. Så jeg tror, der er et eller andet galt her i forhold til jobcenter og andre, der skal hjælpe os med det her. Johan? Tal, det er jo godt nok, men mange tal, det er ikke nødvendigvis meget godt. Fordi tal kan faktisk også fremstilles på mange måder, og når vi får sådan nogle statistikker revet i næsen, bør vi måske undersøge lidt mere grundigt, hvad det er for nogle bagvedliggende tal, der egentlig er de rigtige og de gældende. Og jeg har i hvert fald nogle andre tal her, som siger lidt noget andet. Og de stammer fra, nu i det her forslag, der ligger der et forslag om en handleplan. Den måde, man arbejder på i Esbjerg Kommune, hvor vi så også er en del af det på arbejdsmarkedsområdet, det hedder den beskæftigelsesplan. Og den bliver lavet år for år, og man sætter sig nogle mål. Nogle af målene er bestemt af ministeren, og andre fastsætter man lokalt. Jeg har selv været med til det, da det hedder LBR i Esbjerg, og jeg repræsenterede Fanø. Så det var meget struktureret, og det var også meget konkret, fordi man sætter nogle mål, og man siger, hvad er det, man vil opnå. Og her på vores næste møde i Socialudvalget, der får vi de nyeste tal. Jeg har dem så allerede nu her, fordi vi har lavet dagsordenen til mødet. Og der kan man se, at der står, at ledigheden, arbejdskraftreserven, antallet af personer uden for arbejdsmarkedet er faldet gennem en længere årrække. Siden antallet toppede i 2010, er der i Esbjerg Kommune i 2017 over 3.000 færre på offentlig forsørgelse og 103 færre i Fanø Kommune. Og så skal vi jo gange tallene med 33, så vi ligger jo her væsentligt bedre end Esbjerg. Hvis man så ser på de konkrete mål, så er mål nummer 1, som man måler på her midt i året, at flere personer skal i beskæftigelse eller uddannelse i stedet for at være på offentlig forsørgelse. Resultatmålet er, at højst 27,5% af arbejdsstyrken i Esbjerg og 25,8% på Fanø modtager en offentlig forsørgelsesydelse i december 2018. Så målet er lavere for Fanø end for Esbjerg. Og status det er, at målet er opfyldt i Fanø Kommune. I Esbjerg Kommune modtog 28,2% af arbejdsstyrken en offentlig forsørgelsesydelse i februar måned. Målet ventes nået inden årets udgang. Så de mål, der er sat, og hvor der er nedjusteret, der når man faktisk tingene. Og man forventer, at ledigheden vil falde yderligere de kommende år. Så den tendens, vi har set her siden 2010, at den vil fortsætte. Så jeg tror måske ikke, det er så galt. Og nogle af de andre ting, vi siger til hinanden med, hvordan der er mangel på at få arbejdskraft på Fanø, kunne godt tyde på, at nogle ting fungerer faktisk ganske udmærket. Så det synes jeg lige, man skal have med, og så tror jeg, vi skal have lidt tillid til, at det faktisk er en plan, der styrer nogle af de her indsatser. Og vi skal måske være lidt bedre til at så være tættere på dialogen med Esbjerg, hvis vi synes, der er noget, der kunne være anderledes. Jeg bliver lidt stødt over i jeres tekst her, skriver, at man næsten kan komme til at tro, at der er nogle af de krav, der er til systemet om at levere tilbud, at de ikke bliver overholdt. Jeg tror, vi kan se det her i teksten, hvordan I skriver det. Derudover synes beskæftigelsestallene for Fanø Kommune at være lavere end for Esbjerg Kommune, og endnu andre tal peger i retning af, at visse grupper af kontanthjælps- og dagpengemodtagere ikke rettidigt modtager de tilbud, de er berettiget til. Det synes jeg er... Det må være svært at høre for dem, der sidder og laver de her planer, fordi jeg tror, jobcenteret arbejder meget med at leve op til de krav, der er. Og jeg synes, man skal have meget gode argumenter, hvis man begynder at stille spørgsmål ved, om det her det lever op til de krav, der er på området.
Jeg tror ikke, at jeg læser ikke i det her, at der er nogen, som ønsker at pege fingre af indsatsen i Esbjerg Kommune. Jeg synes, jeg er enig med Erik, jeg synes, vi havde faktisk en rigtig god og drøftelse omkring det her tema på økonomiudvalgsmødet, og man kan sige, at vi er nødt til selvfølgelig at forholde os til de tal, som der står i vores månedlige rapporter omkring det her område. Faktum er blandt andet, at vi fortsat har og et konstant tal af flygtninge, som ikke er i job. Og det forholdt vi os til, og efterfølgende har jeg også drøftet det med forvaltningen i forhold til at kigge på, hvad kunne vi sætte i gang i forhold til det her. Og vi har faktisk også skrevet det ind i det første oplæg, som vi nu lige har i fælles i byrådet taget de første skridt til at drøfte for en kommende plan for den her byrådsperiode egentlig. Omkring faktisk det er meget lignende formuleringer i virkeligheden i forhold til det forslag, I har lavet på det her område, hvor jeg læser del af det, jeg hæfter mig ved i jeres forslag. Det er nemlig det her med, lad os få en lokal diskussion om det, og lad os få et lokalt fokus på, der er nogle særlige forhold, som gør sig gældende på Fanø, både i forhold til de ledige, men faktisk måske endnu mere interessant i forhold til de tiltag, vi kan sætte i gang herovre som en lille kommune, som et lille samfund, hvordan vi kan lave nogle indsatser, som vil være langt vanskeligere at lave i Esbjerg Kommune i samarbejde med vores erhvervsliv og i samarbejde med de frivillige herovre blandt andet. Så lad os få de ting i spil. Og det var også nogle af de drøftelser, vi havde både på økonomiudvalget, og som vi faktisk også jo havde forleden dag i forbindelse med den her fireårsplan omkring, hvordan vi kan arbejde med det her område. Så jeg tænker, jeg tænker ikke, at der er nogen her i byrådet, som kan være uenige i, at vi selvfølgelig skal lægge os i selen for at sætte alt det i gang, vi kan, og gøre de tiltag, vi kan, i forhold til at styrke det her område. Både for ledigheden generelt, men især deltid måske også for vores flygtninge. Er der nogen, der ikke kan bakke op om det her gode forslag? Niels, vil du sige noget? Jamen, jeg vil lige kommentere det ved, at normalt, normalt er det jo sådan, at det her det er til drøftelse, som du selv har sagt. Og jeg synes da, at det første, man skulle gøre, det var at undersøge sagen, inden man går videre med sagen. Fordi det handler jo også om, hvad der er op og ned i den her sag. Så jeg synes, fakta skal på bordet. Men det er det, jeg godt vil anbefale. Og det er jo det, forvaltningen normalt plejer at arbejde med. De undersøger jo tingene for os politikere. Og så synes jeg helt naturligt, at så må man jo drøfte den på økonomiudvalgsmødet igen. Eller sågar også på socialudvalgs- og sundhedsudvalgsmødet, hvor du sidder som formand, Johan. Så jeg mener, at det egentlig i første omgang handler om at få undersøgt, hvad er op og ned her, inden man går videre. Det tænker jeg måske også vil jo være et naturligt step i sådan et arbejde med en handlingsplan, Niels, så kunne vi ikke måske foreslå, at vi indarbejder det her forslag i den fireårsplan, som vi er i gang med at arbejde med. Man kan sige, at vi skal jo også tage stilling til, hvor hurtigt skal det her være klar, og som man skal sige, der skal jo selvfølgelig arbejdes ned i det, for forvaltningen har et stykke arbejde at gøre i forbindelse med med arbejde med sådan en handlingsplan. Så kunne en beslutning være, at vi indarbejder forslaget i vores fælles fireårsplan. Christian? Jeg vil have lidt de fremstrakte hænder her. Jeg noterer mig da med glæde og tilfredshed opbakning fra dig, Erik, fra Venstre til det her forslag, og fra dig, Sofie, også. Jeg synes egentlig, at vi i økonomi- og planudvalget har fod på de her tal, og følger dem jo ganske løbende. Og blandt andet en af de ting, vi lige ridser op, og jeg er ked af, hvis det opfattes som pegen fingre, Johan, det må vi beklage, så har vi måske ikke været skarpe nok i formuleringen af det. Det må vi tage til efterretning, for det var ikke hensigten. Men en af de ting, vi blandt andet har bemærket over den tid, det er på integrationsområdet, at der har vi visse udfordringer. Vi bruger ordet stagnation her. Det er altså gået stå. Og jeg er helt enig med borgmesteren her, at vi har nogle helt særlige muligheder på Fanø. Det ved vi faktisk også. Jeg tror, det var dig, der fortalte mig, Sofie. Integrationshuset i Esbjerg er ret imponeret over nogle af de tiltag, særligt i starten, vi havde omkring civilsamfundet. Altså, de kunne jo næsten bare læse tilbage, vores civilsamfund, de klarede ærterne selv. Det tror jeg på, at civilsamfundet kan være med til hjælp her, og i virkeligheden også vores virksomheder. Jeg kender et par af de virksomheder, der har de her flygtninge gående allerede, og det er en god historie. Det er en succeshistorie for alle parter.
Så videre ud af den vej, og så synes jeg, at vi skal stemme det igennem og indarbejde det, som du selv er inde på, i det øvrigt ganske udmærkede udgangspunkt, du har præsenteret byrådet for i forbindelse med budgetforhandlingerne. Der kan det sagtens finde sin plads, synes jeg. Ikke? Jamen, det kan jeg da varmt anbefale, at vi har indarbejdet i vores plan, så vi får lidt fokus på det her. Jeg kan også huske tiden før kommunalreformen, der var det faktisk sådan, at de små kommuner, de var rigtig gode til det her, og jo større kommunerne blev, jo mindre gode var de til det her område. Så at vi sætter særlig fokus på det her, det synes jeg, det er rigtig vigtigt, for det kunne jo være, at vi ligesom er blevet glemt lidt i det store system. Det er der noget, der tyder på en gang imellem. Og nu er vi jo i hvert fald i store dele af turistbranchen jo vant til at have rigtig, rigtig mange udlændinge ansat. Også udlændinge, der faktisk hverken kan dansk, eller i en række tilfælde nærmest heller ikke engelsk. Så af det job, vi har her på Fanø, der burde vi jo alt andet lige være gode til at kunne få vores flygtninge indpasset i det lokale arbejdsmarked. Så en særlig fokus på det i forbindelse med den her planlægning. Jeg ved godt, at vi skal jo ikke til at lave dobbeltarbejde, for vi betaler altså Esbjerg Kommune for at lave det her arbejde for os. Så skal vi jo ikke selv lave sådan en nebengeschæft, hvor vi går og laver det, som vi ikke synes, de helt er gode nok til. Det er altså et forpligtende samarbejde, hvor de altså har forpligtet sig til at løse den her opgave for os, og det må vi så bare holde dem op på, at det skal altså ske. Så lad os endelig få det indarbejdet i vores fireårsplan, og så få det highlightet, fordi hvis vi ikke får gjort det her med den budgetlægning, vi står foran, så kan det her område altså blive rigtig, rigtig dyrt. Bare nogle få personer, der falder udenfor her, det vil altså kunne mærkes i vores budgetlægning ret hurtigt. Så jeg synes, det er et rigtig vigtigt område, og jeg er glad for, at du bliver sat særlig fokus på det. Helt. Jamen, det er slet ikke det, jeg er uenig i. Jeg synes bare, det vi ofte snakker om, det er jo, at vi træffer beslutninger på oplyst grundlag. Så min nuance går bare på her, for der står jo til sidst i det her, at der skal udarbejdes en handlingsplan. Jeg synes, det, der er vigtigt, det er, at vi får oplysninger, der gør, hvordan vi egentlig handler som byråd eller som økonomiudvalg. Så det er min pointe, at der er en lille nuance her. Godt. Kan alle tilslutte sig, at vi godkender, eller hvad hedder sådan noget, forslaget, og så indarbejder forslaget. Vi indarbejder forslaget i det kommende arbejde med fireårsplanen. Ja? Godt.